Dette er skæremaskinen til brug af skæring af papir med mere. Nem og sikker måde til at lave lige og præcise snit. Skæringen justeres manuelt, så snittet lægges helt rigtigt og præcist efter papirets prop marks. Til manuel justering bruger vi blandt andet et lille hjul nede ved kanten. Til ekstra justering har vi piletasterne for oven. Pedal og knapper, hvis hånden skal bruges samtidig. Det skårede papir drejes 90 grader, hvor den tilskårede kant bruges som anlæg til justering til de næste snit. Ved kendte mål, som ved en A3, kan man lægge målene ind på maskinen og sikre en præcis tilskæring. Hver kant er blevet skåret lige præcis efter de præcise mål til den perfekte A3-plakat.